For 3 år siden, så stod jeg en sommeraften og oplevede, hvordan mit sind det simpelthen gik i stykker. Og lige pludselig lå jeg bare på gulvet og følte bekvalt. Og mens jeg lå der på gulvet og bare var overmandet af mørke, så fik jeg lyst til at dø. Jeg kunne godt mærke, at der var noget galt, fordi jeg har aldrig i mit liv haft selvmordstanker. Det viser sig, at alt det, jeg har gået og følt i månederne forud for den her aften og den her morgen, det har været stærke stresssymptomer, som i ro og mag har fået lov til at udvikle en depression, som har vokset så stor og stærk ind i mig. Jeg begyndte et par måneder før, at jeg bliver syg, at opleve sådan nogle hedeture. Jeg er meget kortlundet. Jeg har ikke lyst til sex. Retrospektivt, så tænker jeg tit, at hvis nu jeg havde mærket det, der var på spil, inden den aften, jeg forstod, at jeg var syg, så kunne jeg have gjort en forskel for mit eget liv og for mine pårørende. Jeg har samlet set været syg med en depression i 4 måneder. For mig var en depression indbegrebet af mørke og enorm håbløshed. Tanken om, at jeg vågnede op om morgenen og ikke vidste, om jeg overhovedet overlevede den her dag, for jeg havde det så dårligt. Jeg var overbevist om, at min krop den ville gå ned, når jeg hjem. Altså, jeg ville dø af det her, fordi jeg havde det så dårligt. Jeg spurgte mig, at de behandlede omkring mig, hvor lang tid skal jeg have det sådan her? Og det var der ikke nogen, der vidste. Men alle omkring mig var meget ærlige at sige, det her det er jo ikke resten af livet, men i mit hoved, der var det jo altså, to the end of time, på en eller anden måde. Ikke? Og den her psykiater, som stiller diagnosen, hun siger, at vi skal skynde os langsomt. Jeg er mor til 2. Og det der med at tage en mor ud af nogle børns hverdag, det gør man ikke bare sådan lige. Det er jo, så er jeg også rigtig syg. Og ingen mennesker kan tåle at være så syge så lang tid ad gangen. Det, der virkede for mig, var bare at holde fast i noget af det, jeg engang kan huske, jeg godt kunne lide at lave. Men en depression fjerner bare alt lyst. Så det blev meget logisk tænkende for mig. Jeg kan godt lide at løbe, høre musik og være udenfor. Og det blev ligesom de ting, jeg holdt fast i, da jeg var allerdårligst. Meget af det blev også noget tvang. Altså, nu skal jeg også prøve at gøre. Men det var helt klart også med til at holde mig oppe, selvom der var mørkt. Man kan sige det sådan, behandling af en depression kan jeg sådan, har jeg altid set som, at jeg var i det her depressionshul. Og for at jeg skulle kunne have overskud til at komme op på hullet, så var der nogen, der gav mig en mælkekasse. Og den mælkekasse var udgjort af psykoterapi, fysioterapi og antidepressiv medicin. Og når jeg stod på den her mælkekasse, så var jeg jo stadigvæk nede i hullet, men lige pludselig kunne jeg godt sådan se, jeg var ikke oppe, men jeg kunne godt lige se skimte lyset. Og det gav mig ligesom sådan et overskud til at begynde at inkorporere nogle af de her kognitive værktøjer, som gjorde, at jeg kunne arbejde med depressionen. Jeg tror også, det er vigtigt, at man som pårørende erkender, at vi oftest har en lyst til at fikse alt. Vi vil gerne redde. Og når man har en depression, så er det ikke altid lige det der med at fikse og bare lige komme op af sofaen og ud af døren. Men måske fortælle lidt, for snakke lidt om, hvad er det, der gør, at man ligger i sofaen? Hvad er det for nogle følelser, der er på spil? Jeg havde rigtig svært ved at forstå, at jeg var det her onde menneske, der var en dårlig mor. For det var det, depression fortalte mig. Og når jeg sådan fortalte, hvordan de her tanker, de åd mig op indvendigt, altså som sådan noget tankemøller, så kan jeg bare huske, at jeg fik sådan at vide, jamen, det er jo meget normalt, at man godt kan gå og have lidt dårlig samvittighed. Men det er jo ikke normalt, at man 24 timer i døgnet tænker på den samme tanke igen og igen, og den til sidst giver en lyst til at dø. Så det var meget vigtigt for mig, at mine pårørende, de forstod, at de måtte ikke normalisere mig, og at der ikke var noget, der var tabu. Det var vigtigt for mig, at kunne sige, hvordan jeg havde det. Rigtig tit er folk meget optaget af, at man skal jo virkelig have det dårligt,
Og man tænker aldrig selv, at man har det dårligt nok. Og jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man som menneske accepterer, at der ikke er nogen, der skal være dommer i ens eget liv. Hvis ikke man føler, at man har det godt, så har man det ikke godt. Så er man nødt til at tage hånd om det på den ene eller anden måde. Da pakkeforløbet var slut, der fortsatte jeg min behandling hos en privatpraktiserende psykolog. Og grunden til, at jeg valgte at gå hos en psykolog, det var at være sikker på, at jeg styr på de her grunde til, at jeg blev syg. Jeg lærte at tilgive mig selv, fordi der også er enormt meget skyld og skam i at have en depression. For min side var der i hvert fald. Og så for at finde ud af, hvad jeg kunne gøre for ikke at blive syg igen. Det er meget vigtigt for mig at mærke, hvordan jeg egentlig har det. Hvis jeg er træt. Hvorfor er jeg træt? Er det fordi min baby har holdt mig vågen hele natten? Så er det okay, men måske skal jeg så gå tidligere i seng i aften. Sådan så jeg hele tiden lever i en balancegang på en måde, hvor jeg ikke bliver presset til det yderste. Fordi det er ikke der, jeg lever bedst.